Det er måske en lidt overset nyhed, men 2021 er officielt cykelår her i Ishøj Kommune. Og det har blandt andet udmøntet sig i projektet Ishøj i bevægelse. Og udsprunget fra det, ja, der er der altså opstået en konkurrence, hvor borgere kunne være heldige at låne en elcykel frem til den 15. september. Men inden vi lige skal høre lidt fra en af de heldige vindere, så skal vi høre lidt mere fra bevæggrundene bagved Ishøj i bevægelse. Og Merete Amnesen, hvad er grunden til, at Ishøj Kommune har sat de her 5 cykler til udlåning? Jamen det er fordi, vi har haft et politisk ønske om i forbindelse med budgettet 2021 at sætte fokus dels på bevægelse og dels på miljø og klima. Og ved at bringe flere folk fra deres biler over på cyklen, så er vi med til at sænke CO2-udledningen, og samtidig er vi også med til at give borgerne mulighed for at bevæge sig mere. Og nu må man sige, det er jo meget med det her bæredygtighed og så videre, der er i fokus, men hvorfor så ikke bare almindelige cykler i stedet for elcykler, så må man spare endnu mere og gøre endnu mere grønne? Jamen det er rigtigt, men en almindelig cykel er man nok lidt tilbøjelig til at lade stå derhjemme, når det blæser rigtig meget. Og Danmark er jo bare et land, hvor det rigtig tit blæser. Og vi kan ikke love medvind på cykelstien, men til gengæld så kan vi love, at med en elcykel, så mærker man ikke modvinden på samme måde. Man kommer bare længere distancer, og man kan skrue lidt op og ned for elen, og så går det hele som en leg. Og det er ikke noget, jeg sådan bare står og siger i fri fantasi. Det er faktisk fordi, jeg selv købte en elcykel for et par år siden i forbindelse med, at min arbejdsplads flyttede. Og jeg har 15 km hver vej, jeg cykler hver dag. Og det betyder ikke noget, om det blæser, fordi man får bare det der skub, der gør, at det er skønt at komme afsted på cyklen. Og hvor udspringer ideen til hele det her koncept fra? Jamen, ideen er opstået i et samarbejde mellem Erkan Yapitsi, som er formand for Klima- og Miljøudvalget, og så jeg selv, som sidste sommer talte om, hvordan kan vi som kommune understøtte, at flere borgere de vælger den sunde vej til og fra arbejde. Og vi sad og legede lidt med nogle idéer, og så kom vi op med det her projekt, som så resten af byrådet heldigvis nikkede til, de gerne ville være med på og implementere i forbindelse med budgettet for 2021. Og nu er der som sagt 5 cykler, som er blevet uddelt i dag til 5 heldige venner. 2 herrecykler, 2 damecykler og så en ladecykel. Hvorfor lige den kombination, og hvorfor 5? 5 var det, der var råd til inden for den budgetramme, vi havde fået af byrådet i forbindelse med budgetvedtagelsen. Og når vi så skal give borgerne mulighed for at prøve noget forskelligt, så er der jo forskellige målgrupper. Der er herrer, der er damer, der er også børnefamilier. Og især de her ladecykler er jo rigtig dyre at investere i, hvis man ikke får dem brugt. Så derfor så synes vi, at vi vil investere i lidt forskelligt, fordi tanken er jo, at borgerne prøver det, så har de dem i 3-4 måneder, så afleverer de det tilbage, og så går det til nogle nye borgere, der så kan prøve kræfter med, om elcykel kunne være en god transportform for dem. Og med de her cykler her, så får de jo mulighed for at køre rundt, og der skal sikkert også ud i en masse forskellige vejr, som du siger, men hvem står så egentlig for service af cyklerne, hvis nu kæden ryger af, eller de kommer til at punktere? Mere med det er kommunens ejendom, så har vi købt dem med sådan en serviceaftale, der gør, at man går ned til den cykelhandler, hvor de er købt, og så bliver de fikset, og der er også nogle servicebesøg, der skal overholdes og alle sådan nogle ting. Og så når borgeren afleverer den, så skulle den jo gerne være i lige så god stand, som da de har modtaget den, og så kan den gå videre til en ny borger, der så kan gøre forsøget og se, om ikke en elcykel var en mulighed, i stedet for at køre i bil til og fra arbejde. Og hvornår vil I fra Ishøj Byråd betragte det her som en succes? Jamen, jeg tænker, det er en succes, hvis nogle af de borgere, der har været hen cyklen i dag, de siger, det var altså godt, jeg fik prøvet det, fordi det er slet ikke noget for mig, og så sparede jeg de penge. Eller også hvis en borger siger, det her der faktisk betyder, at jeg har lyst til at cykle til mit arbejde frem for at køre i bil. Jamen, så har vi givet den borger noget mere livskvalitet og noget mere på sundhedskontoen, og vi har også sparet vores samfund for noget CO2-udledning ved biltrafik. Mange tak for det, Merete Amnesen. Og så skal vi som sagt også lige slutte af med at høre fra en af de heldige borgere, som altså indtil den 15. september har mulighed for at køre rundt på sin nye elektriske ladcykel. Det er altså Jamal Fikiki. Hvad siger du til, at du nu har fået lov til at låne sådan en el-ladcykel her indtil den 15. september? Jeg er rigtig glad. Vi har længe tænkt i familien, at vi skulle anskaffe os sådan en. Så Ishøj Kommune kom bare i forkøbet. Så vi glæder os til at prøve den, og så se om det er noget for os i fremtiden. Jamen, hvad er det for et behov i dagligdagen, som den her ladcykel skal gå ind og dække? Altså, jeg så helst, at vi ikke brugte bilen bare, vi skal til Bilka eller andre små steder. Ikke? Nu bor vi for enden af Østergården hen mod Strangårdsskolen. Og det er en lang tur at gå med børnene, ikke? Så vi tager bilen. Men nu er det oplagt at tage ladcyklen og cykle. Men også til de små krog i Ishøj Kommune, Ishøj Strand og noget dyrepark og dyrehave. Og måske bare opleve Ishøj noget mere her, specielt i sommerferien.
Hvad betyder det for dig og familien, at de nu får den her lidt mere bæredygtige måde at transportere rundt på? Jamen, jeg ved, at Ishøj Kommune har 2021 som cykelår. Så jeg er glad for at bidrage på den måde, at jeg kan måske inspirere mig selv først og fremmest, men måske andre til sådan en familiecykel. Ikke? Nu har jeg 3 små børn, så jeg glæder mig til, at vi alle kan komme rundt på den. Og som du selv sagde, så har jeg også overvejet før at anskaffe jer en sådan ladcykel her, en elcykel. Og hvis nu det viser sig, at den er uvurderlig i jeres hverdag, vil I så anskaffe jer en, og nu skal I aflevere den tilbage til september? Nu har min kone meget at sige lige på det punkt, det skal jeg sige. Men det er ikke utænkeligt i hvert fald. Hvis økonomien tillader det, og vores behov bliver dækket, så er det vel oplagt. Så det er super fedt, at vi lige kan se os frem med den her låneladet cykel. Mange tak for det, Shaman Fiki, og god tur. Tak for det. Jo, tak. Hej, hej. God tur, ja. Hej, hej. Det er vigtigt. Hej, hej. Hej, hej.